Hvad er det, vi skal i dag, Jesper? Jamen, vi skal ud på vores årlige klubstævne. Vi skal ud og svømme 12 km. Det bliver bare så fedt. Det bliver super godt. Hvad er det, I skal? Du skal bare tage, hvad vi skal. Ja. Det er der ikke nogen, der har fortalt os. I skal den vej. Hvad så, Dr. Poulsen? Hvordan var det? Fint, tak. Var det en god tur? Det var rigtig godt. Det var det bedste på turen, det her. Hvordan skal jeg komme derop? Det skal du ikke. Du må hænge fast i båden. Hvordan var det med sådan en lille svømmetur? Ja, det var hårdt, den der. Hva? Ja. Er du ikke sådan en rigtig militærmand? Jo, men jeg har det bedst på bag mit skrivebord. Faktisk, så skal jeg være helt ærlig lige nu. Tillykke. Godt.